Hallo, Hej til Stefan. Hej Stefan. Welcome. Ja, slap nu i. Stefan. Hvad? Hvad det hedder, Hvis hus er det her lige? Det er sådan en kæmpe nederhus. det ved jeg ikke. Men hvad er det der spare noget? Det er en gruppe. Optager du, Sebastian? Ja. Optegn til 10 år. Hvis vi skal, hvad det hedder, have strøm, vi skal sætte en crowd. Jeg sætter en crowd. Ja, vi mangler noget powerpipe. Nej, det er der et stykke i. Ja, men vi mangler en krøg. Jeg har en crowd. Giv mig krøgen. Nej, jeg har en Giv mig krøgen. Steff, Du kan ikke sætte må mig jeg på ikke være den. op? Nej, Hvad? Må jeg ikke være op? han plager om OP. Nej, jeg spørger bare. Læs regler. Don't ask for OP. Der står ranks. Det er det samme. Det ved jeg godt. Hihihi. Her, Basse, så begynder jeg at sætte den. Jeg skal lige have en mine først. Hej, lille gris. Med lille her, og nu fra det der vores mine. Hvor? Der. Steff, Med Emil, vi mangler ligesom et lille powerpipe. Steff. Ja. Hvem hoster serveren? Det gør han. Men Emil, er du dum eller sådan noget? Det skal komme ud af toppen, ikke også? Steff, hvem hoster serveren? Så sæt pejlet. Det er hvad gør jeg nok. Den, der skal sende, den skal stå på hvad? Betaler du ikke for den? False. De skal gå og rette den her på. Vi mangler ligesom et powerpipe med... Betaler du ikke for den, Steff? Fuck that shit. Det gør Vi har jeg. cobblestone, og så har vi ligesom masser af... Jo, men Vi mangler redstone. hvem er din host så? Tickethost.com. Basse, ikke noget med sport. Nu... Jeg prøver at se i gang på video, når den kommer ud, ikke også? Og så har vi godt ikke en kabel, der kan gøre det der shit. Sebastian, vi går lige snart. Er du dum eller sådan noget, Emil? Sådan, nu har vi noget lyst til. Emil, er du dum eller sådan noget? Emil, hvad er det, jeg står på? En kondenser, der er fuld med redstone. Jamen, nu har vi noget mere lyst til. Ja, men mangler ligesom et fucking pipe. Så lav et fucking pipe, mand. Jamen, det kan jeg gøre med det der pipe, der allerede er. Du kan bare gøre det med hvad det hedder, cobblestone pipen. Jamen, det kan man ikke. Man skal bruge stone, wood eller alt muligt andet. Så spawn golden pipe. Gør det selv. Gør det, Emil. Emil, gør det. Så ser vi på den her krigsboks. Kom så, Kris. Kom så, Kris. Fuck dig. Fuck, er der teleport pipe, sådan. Og der er noget. Kris, nu er du gerne med timer, eller hvad? Er du klar til at dø? Er du klar til at dø, din Kris? Er du klar til at... Sebastian, der er der. Shit. Die, baby. Kom så. Episk. Sebastian, blev din chat også spawnet spammet med det der? Ja, det er kun den, der hacker. Og se den gris, der sidder fast hernede. Nå. Dem jord. Nu er den død. Det er typisk Sebastian. Fuck dig. Det er kraften, der slår den ihjel. Hold mund. Jeg gør det lige, hvorfor arbejder den ikke? Det er fordi, der er strøm nok nu. Hvorfor er der så strøm i pipet? For den skulle gerne på arbejde, så... Fuck. Fuck that shit. Hvad? Ja, hej. Stefan. Er Crowley sat til? Hvad? Er Crowley lovlig? Pis.
Hallo, hvem er det, der hacker? Mig. Fucking Buildcraft. En, der vil hacke server. De er ved ham. Og der er Robert Tree. Det var ham, der Buildcraft. Det ved vi heller ikke. Men Stefan, ved du om det? Nej, han har bygget sig selv nu, Sebastian. Ja, jeg har også lige slået det fra. Altså pumpen. Nu er den gået i gang. Jeg tænkte bare, hvor fuck er du henne? Jeg står over ved Crane. Så kommer der masser af lava igen. Kling, kling, kling. Så gik den godt nok. Oh shit, jeg skal op igen. Fuck. Jeg tror bare, jeg venter til at hoppe herned. Jeg tror bare lige, jeg venter til at hoppe herned. Undskyld. Save. Ah, fuck that. Fuck det er sandt. Oh shit. Jeg skal nok ordne det. I går den, der skal sende det, skal stå på 20. Nej, den skal stå på fort. Det sagde jeg også så. Nu burde den meget gerne sende. Fort, så skal den have nede nu. Basse, du... det er ikke... Basse, nu er det dig, der ejer dem der. Jamen Basse, nu er det lige... jeg faldt ned. Der er Og nu jern. kommer det. Sebastian, der er jern her. Det er jeg. Basse, sætter du ikke lige den der macerator og furnace op her? Eller der ligger i kisten? Nej. Gør det. Jo. Er du sød at gøre det? Okay. Og det var dejligt. Ja, som man kan sige, så har jeg lavet en cube, der laver uendelig EOC. Okay, vi er gerne se, hvordan den. Den fucker det lag på der. Det var en snille. Her hænger der blaze rods, ikke? Den trækker ud op i macerator'en. Så der er 4 det er 16. Og så er der noget der, så det ikke går direkte ind, men skal jo op i der. Og så hiver den blaze powder ud her. Og så hvis den der mangler noget, så går den ind i der. Og hvis den der mangler noget, så går den ind i der, så den skiftes lidt. Og så hvis begge to er fyldt, så den går sådan her dang. Den kan aldrig blive fyldt, så er bange. Så de sender sådan lidt forskellige hen til de der to. Så hvis den har fyldt, så sender den videre over til den der kiste, der laver diamanter. Og så redstone her, der bliver hivet ud her, kørt ned her, og så op i for neden. Det bliver lidt langt, men ja, og der er også nogle cobblestone kommer der, så det er på en side. Det bliver lidt klamt det der, så det kommer op for neden. Ja. Man skal næsten tro, vi hackede så mange diamanter, vi har. Det er bare en hjemmeskin. Nej, kav. Nej, bitch, kav. Det er godt. Hvor er der? Nej, jeg gider ikke. Sebastian. Ja. Stefan. Nej. Mads. Nu. Det var Stefan siger sådan lidt. Nej, tøsse. Shit, der kommer engang noget lava. Hvad? Nej, det kan vi ikke. Jeg kan sgu bare lige at putte noget mere lava i. Shit, der er meget kover her. Skal vi bruge uranium Ja, og måske på et tidspunkt. til atomkraftværk? Jepsen. Men Sebastian, kan du lige hurtigt styre macerator, så det der op? Fordi ellers er der ingen grund til at gå ned og mine. Freedom Sonny.
Oh shit, vi skal sgu da også top nu. Nå, hvad? Skal du tage noget at spise og komme afsted til tiden? Ja, ja. Jeg har begyndt at spise nu. Ja, vent. Nå, men ja. Hej, vi skal til at spise nu, og fuck, der kommer en zombie. Nå, det skal jeg. Oh shit. Helt down, lille lave. Eller jo, bare stop. Ja, men vi ses. Jeg slår lige sammen ihjel.